Det gælder i maven. Hallo, bare lad være. Hvad er det, vi griner af? Hvad er det, vi griner af? Hallo. Hvad er det, vi griner af? Kom på lander, mand. Just shut the fuck up, man. Jeg er ligeglad. Hvad var det, vi griner sådan der, mand? Hvad er det, I griner? Hvad er det for noget, du vil sige? Søn til min mor. Så ved jeg godt, vi kan... Nej, snakker bare. Hallo, opholder ikke perker med Star Wars? Det ved jeg sgu da ikke, men de var ikke opfundet dengang. Man skal være lidt mere behov for at være med Jedi-øjler. Ligesom det er bjørnen og sådan noget. Jeg tror ikke, de der perker, var det ikke kun noget, de der sand people? Nej, jeg skal lige sige noget der. Lad mig lige snakke færdigt. De arbejder fucking livet og sådan noget. De slagter bare folk og sådan noget der. De er bare nogle svin og sådan noget. De skal have hovederne af folk og de sparker og slår og sådan noget. Hallo, Bosch. Okay, fuck you. Ved I hvorfor der ikke er, de der med i Star Wars der, ikke? Det er fordi, de har den op i sin hold nu kæft! Fuck det, jeg er ligeglad sådan noget. Fortæl det mig det, mand. Det er fordi, jeg vil gerne høre det, mand. Jeg vil også gerne høre det. Det er fordi, det er en fremtidsfilm. Hold nu kæft, Kasper! Det er fordi, det er en fremtidsfilm. Ja, prøv at... Der sidder, hvorfor er der ikke hergang med i Star Wars? Fordi det er en fremtidsfilm. Det betyder, at det er fordi, at i fremtiden, så vil de aldrig mere være. Han flyver op i luften og flyver op i flyver og sådan noget. Hallo, har du fundet en musvit eller hvad? Har du fundet en musvit eller hvad? Op i røven på dig selv, mand. Altså, jeg er fucking... Jeg ved ikke for noget, men jeg gider ikke at blive filmet og sådan noget. Prøv lige grin igen, vi griner fucking paparazzi. Vi griner rigtig meget. Ja, du ved. Prøv lige starte den igen. På jer selv. Prøv lige starte den igen. Altså, det ved jeg sgu da ikke, men jeg ved ikke. Skriv en sang om det, eller et eller andet, man. Sindssygt nok, man, homie. Hvor kom det der ikke sådan noget der? Hvor kom det der ikke? Det er sjovt, det er Ulrik sagde sådan noget der. Fucking homie og sådan noget. Hallo, har du ikke noget griner til? Hallo, hørte du det der? Fuck kalder den homie, er det ikke rigtigt? Er det nu jeg dreng, der kalder den homie, eller er det nu hvad med film? Hallo, dreng, lad os lige fyre en joint med ham. Hallo, det er sådan noget der.